Silver Pierce said, go! Jeg tror det var influenza, men jeg lagde mig ned med lungebetændelse. De sagde jeg kunne vinde, men jeg havde det på min fornemmelse, at de lagde mig op i fæsset. Så jeg vendte mig rundt i vimmelse, nu må jeg ind. Åh, ud, nu må jeg ikke handle ind. Med min drøjer underkaster mig med mundbind. Nu sagde de karantæn, jeg sidder derhjemme helt alene. Det er mit sociale problem, og jeg vil ryge min bind. Men jeg må ikke ryge dem ind, for vil ikke ryge dem alene. Vil ryge dem med min veninder. Nedfrosset ud ind i en hele vinter. Lortet det går ned, du kan bare vente. Mester minister, lad mig nynde det for dig. For så meget havde jeg succes, det synd for dig. For jeg ikke med, med det, med det hun siger bønd med det. Folk de kalder mig, kan kalder mig, kalder mig sølv papir og sal. Folk de kalder mig, kan kalder mig, kalder mig sølv papir og sal. Folk de kalder mig, kan kalder mig, kalder mig sølv papir og sal. Folk de kalder mig for sølv papir og sal. Folk de kalder mig, kan kalder mig, kalder mig sølv papir og sal. Folk de kalder mig, kan kalder mig, kalder mig sølv papir og sal. Folk de kalder mig, kan kalder mig, kalder mig sølv papir og sal. Folk de kalder mig for sølv papir og sal. Ah, bajer smager bare bedre efter klokken 10. Bajerne i baren, de blev alkoholfri. Og de siger nej, det er de kvindelige. Fakta og brusen kan ikke engang købe dem ned i Rema 1000. Efter 22, så er der ikke mere en bitter. Sæt dig ned, når du er oppe i barn, så du ikke smitter. Og næste gang, at du skal ud og gå, så skal du huske at tage mundbind på. Ellers spis D-vitamin og lad dit immunforsvar dig. Går nok alt sammen, du skal nok klare dig ligesom folk uden hjælp. Og med mundbind, når de cykler, snakker sikkerhed, og så er det mig, de kalder hyggelig. Folk de kalder mig, kan kalder mig, kalder mig sølv papir og sal. Folk de kalder mig, kan kalder mig, kalder mig sølv papir og sal. Folk de kalder mig for sølv papir og sal. Folk de kalder mig, kan kalder mig, kalder mig sølv papir og sal. Folk de kalder mig, kan kalder mig, kalder mig sølv papir og sal. Hey yo man, hvis jeg er på dansk på scenen, så kom for helvede. Nej. Der er nogen, der klinke klunker, der er andre, der går i sort. Der er folk, der får med klipner, selvom de intet har gjort. Folk, der sidder derhjemme og stener på internettet, og andre stener TV'er, intet har de fattet. Der er folk, der mister deres arbejde, og andre, der går på job. Der er folk, der sover for længe. Det er lidt op, der findes steder, hvor jeg ikke længere kan betale med kontanter. Folk, der tæller de sorte penge, folk, der får hvad jeg venter. Voksne kan også være bange. Mange, mange, mange lange poser. Med det jo, med det jo, med det jo, jo, jo. Når vi synger, når vi synger, så er det os fra Men in Black. Ja, man! Der findes folk, som er vågner, andre folk, der sover. Dem, der tænker, at det hele nok skal gå over. Men jeg kan sige dig en ting, min ven. Ingenting vil nogensinde blive det samme igen. Kalder mig, kan kalder mig, kalder mig sølv papir og sal. Jeg kan ikke mere nu. Jeg skal virkelig tisse. Og det er første gang, jeg har børn, der synger med på mit hus. Det er derfor, man er pædagog. Se den lille kattekilde. Tak til Kim igen. Du kommer, Asbjørn.